Kære medarbejdere og kære studerende, jeg har taget en kop kaffe med herover i Solgården og står nu lige uden for aflagen. Så det er lige herinde, hvor vi skulle have holdt vores årsfest, lige nøjagtigt i dag. Og nede i parken, der skulle det have vældet rundt med festglade studerende, som havde et brag af en fest. Det kan desværre ikke lade sig gøre på grund af covid-19-situationen. Men der er alligevel grund til at markere, at Aarhus Universitet har årsfest, har fødselsdag i dag. 92 år og still going strong i den grad. Og det er der en stor grund til. Det skyldes jer, medarbejdere og studerende. Det er jer, der er universitetet. Og det er jeres engagement og jeres hårde arbejde, som gør, at det her er et fantastisk sted at være. Tusind tak for indsatsen i det forgangne år. Og selvom det ikke bliver en årsfest lige i dag, så vender vi stærkt tilbage til næste år, håber vi alle sammen. Og så vil jeg ønske jer en rigtig god weekend, når I kommer dertil. Og tak for det. Og nyd nu alle de mange hilsner, som er kommet til universitetet fra nær og fjern. Hej, vi læser til ingeniør på Aarhus Universitet. Og vi er kede af at gå glip af Danmarks største fredagsbar i år. Men alligevel vil vi gerne sige... Hej AU, jeg hedder Jakob. Og jeg hedder Laura. Vi kommer fra Panik og vil sige kæmpe stort tillykke med... fødselsdagen. Jeg hedder Peter. Jeg er kemiker. Jeg arbejder på Institut for Kemi ved Aarhus Universitet. Og jeg siger selvfølgelig tillykke med fødselsdagen til Aarhus Universitet på den materialkemiske måde. På vegne af medicinsk fredagsbar og cancervæsen vil vi gerne ønske Aarhus Universitet et kæmpe stort tillykke med fødselsdagen. Hej AU, tillykke med fødselsdagen. Jeg hedder Lise, og jeg er chefredaktør for de studerendes magasin Delfinen. Og alle os skribenter på Delfinen vil gerne ønske alle jer på AU tillykke med fødselsdagen. Så have en god dag. Jeg hedder Freja, og på vegne af Aarhus Universitet Sport ønsker jeg Aarhus Universitet stort tillykke med fødselsdagen i dag. Kære Aarhus Universitet, tillykke med fødselsdagen. Jeg hedder Ninke Koning Smidt, der er professor i uddannelseshistorie. Jeg skal ud og ro. Jeg sender dig en solopgang. Rigtig god dag. Hej, jeg hedder Julie, og jeg arbejder ved Studenterrådet, hvor jeg arrangerer Danmarks største fredagsbar og idrætsdag. Jeg er ked af, at vi desværre ikke kan fejre AU's fødselsdag i dag, hvor der skulle have været Danmarks største fredagsbar og idrætsdag, men jeg glæder mig til at fejre det med jer igen næste år, hvor vi vender stærkt tilbage. Ha' en god fødselsdag! Jeg hedder Morten og sidder i Jens Christiansgaards bevarede kontor på Stenemuseet, hvorfra vi kommer med et kæmpe tillykke med de 92 år her fra Science Museerne og med Skovs kontor og tænkerum som baggrund. Kære AU, mit navn er Marie. Og mit navn er Alexander, og vi er formandskab ved Studenterrådet ved Aarhus Universitet. Og vi vil gerne ønske stort tillykke med fødselsdagen. Og ikke mindst invitere alle sammen til Danmarks største fredagsbar og idrætsdag næste år. Psst. Hallo? I'm Liu Chi, I'm from China and now studying at Aarhus BSS as a master student in economics and management. I really enjoy the student life at Aarhus University and best wishes for its bright future to get better and better. So happy birthday and in Chinese, 生日快乐. Hi, jeg hedder Carsten og direktør på Aarhus Universitetsforlag. Jeg vil gerne sige stort tillykke til Aarhus Universitet med de 92 år. Vi er utrolig glade for, at universitetet trods den høje alder holder sig så godt, fordi uden et stærkt universitet, ikke noget universitetsforlag. Vi, der har fødselsdag i september, synes det er den bedste måned i året. Så hænger der æbler på træerne, og et nyt universitetsår begynder. Tillykke med dagen, Aarhus Universitet. Fra Michael Bøs, lektor emeritus. Kære Aarhus Universitet, hjertelig stort tillykke med fødselsdagen. Vi glæder os til rigtig mange flere dejlige år hos jer. Kærlig hilsen, Fut. Kære Aarhus Universitet, for alle os her på Studenters Aarhus, tillykke med fødselsdagen. Tillykke! Os fra hovedet i havet ønsker Aarhus Universitet et stort tillykke med fødselsdagen.
Okay. Hej, mit navn er Anna. Og mit navn er Laura. Vi kommer fra Fejø. Og vi i Fejø vil gerne ønske Aarhus Universitet tillykke med fødselsdagen. Tillykke! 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 God dag fra Bruxelles. Jeg er Lars Holte Nielsen, direktør for Midtjyllands EU-kontor og også Aarhus Universitets repræsentant hernede i EU. Vi hjælper Aarhus Universitet til at være et stærkt samarbejdende europæisk universitet, og det gør I rigtig godt af EU. Så tillykke med det, og tillykke med fødselsdagen. Tillykke af EU! Jeg er studerende her på universitetet, og mit navn er Astrid, og jeg er en del af The Kitchen og har startet en pakke her. Så selvom EU nu begynder at blive lidt gammel, og det knirker lidt, så er vi med til at holde det her ung og innovativt. Hej EU! Stort tillykke med fødselsdagen. Jeg er Alexander fra Studenterrådet, og jeg har det sidste års tid arrangeret studiemessen. Det er super ærgerligt, den er aflyst i år, men jeg glæder mig rigtig meget til næste år, hvor vi igen kan fylde Aulaen, Vandrehallen og Solgården med studerende og virksomheder. Stort tillykke med det hele. Hej og tillykke med fødselsdagen. Jeg hedder Ditte. Jeg sidder i AU's bestyrelse og kommer fra Studenterrådet. Hej, det er Stephanie fra kantinen i AU's program i går. Tillykke med fødselsdagen. Jeg hedder Hanna Louise, og jeg sidder i universitetsbestyrelsen på vegne af Studenterrådet. Stort tillykke med fødselsdagen AU, og tak for et fantastisk samarbejde. Hej, jeg hedder Jeanette, og som både tidligere studerende og nu ansat ved Aarhus Universitet, så vil jeg selvfølgelig også benytte lejligheden til at sige tillykke med fødselsdagen, og tak for rigtig mange gode år. Jeg glæder mig til flere af dem. Tillykke med fødselsdagen AU! Hej, jeg hedder Victoria, og jeg kommer fra Ekonrådet. Stort tillykke med fødselsdagen Aarhus Universitet. Vi er ked af, at vi ikke kan fejre den med dig på fredag, men vi ser frem til en bra fest 2021. Juridisk selskab ønsker AU tillykke med de 92 år. Tillykke! Hej, hej fra AU Herning. Stort tillykke med fødselsdagen. Hej Aarhus Universitet, og et stort tillykke med fødselsdagen fra alle os i Erhverv og Innovation. Du holder dig jo brandgodt. Du er evig ung. Du er fyldt af de skønneste mennesker og de bedste idéer, som vi skal leve af i fremtiden. Så hip hurra for dig. Hej, det er Martin. Det er Lars fra Maskinteknik i Herning. Tillykke med fødselsdagen. Aarhus Studenterradio ønsker Aarhus Universitet tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Det er Jan fra værkstedet. Tillykke med fødselsdagen. Officielt. Justitor. Gunshi. Forbejs. Forbejreko. Mubarake. Felicidades. Paranya pola. Happy birthday. Gefeliciteerd. Happy birthday, Aarhus University! Here is Ariana from Romania, a recent economics graduate and a fresh business intelligence master's student. I'm sending you the warmest congratulations on your 92nd birthday. Thank you for an exceptional university experience and wish you many more years of continued educational success. Hi, det er John Hansen fra Aarhus BSS Korea. Tillykke med fødselsdagen, AU. Nina Christensen. Og jeg hedder Stine Liv Johansen. Og det her er det helt splinter nye masterhold i børns litteratur og medier. Og vi vil egentlig bare gerne sige... Tillykke AU! Hej, vi kommer fra Danmarks ældste studenterforening, Økonomisk Forening. Og vi ønsker Aarhus Universitet stort tillykke med deres fødselsdag! Tillykke! Hej, vi er Fuglene Forhus, hvor vi formidler naturvidenskab for unge. Det vil ikke være muligt uden AU, så tusind tak for det, og stort tillykke med fødselsdagen. Hej, jeg hedder Lenore Massik, og jeg er sprogkonsulent Aarhus Universitet. Jeg glæder mig hver dag til at komme ind og oversætte for dig. Tillykke med fødselsdagen.